Når man tilmelder sig Tanto-Løn-klubben, så får man en velkomstpakke. I velkomstpakken er der flere forskellige ting, som vi kommer til at bruge i løbet af året. Der vil være en skriveplade med skrivehuse, og hvor hernede der står der, hvordan alfabetet det skal skrives. Der vil være penalhus fra Tanto-Løn med spilleplader til at putte nedunder, og en læsefinger. Læsefingeren bruger man til at huske på, hvor man er kommet til, når man læser. Så kan man bruge den sådan her. Det er en fin finger, ikke? Det er det. Derudover så har vi læsekort. Læsekortet, det bruges, når man skal fokusere på én linje ad gangen, når man læser. Sådan, så man ikke blander linjerne sammen. Der er også små kort, hvor man kan skrive og øve sig i at skrive bogstaver. Der er en hel bog med masser af lege til matematik, hvor man kun skal bruge et smækord. Og så er der til sidst alle de 120 mest brugte ord, samt en oversigt og en masse forslag til, hvordan man kan bruge dem. Det er, hvad der er i velkomstpakken.